sammen. Så i dag der har vi mandag den 28. juli 2025, og jeg er lige nu i Skagen, og jeg har tænkt mig at filme i 5 dage her i Skagen, så ja. Og i dag der er det jo mandag, og i dag der var det meningen, at vi skal til stranden, men det blæser meget heroppe ved Skagen, og det blæser virkelig meget. Så mig og min mor, vi har nok tænkt os at tage ind og se de der museumer, Skagens Museum og det. Så ja, så jeg tænker, at vi nok skal til stranden senere, så ja. Men jeg tænker, at jeg laver en lille Get Ready With Me, så ja. Okay, så jeg står lige nu ude på toilettet og ikke lige taget den her dør. Man kan godt lige se den, men ja. Men mig og min mor, vi kom til Skagen her i lørdags den 26. Ja. Og vi var faktisk i Blåvand i sidste uge, og jeg tænker, at senere i den her video, at I skal se et klip. Det kan være, at jeg gør det i dag, eller i morgen siger jeg, at I skal se et klip fra solnedgangen fra Blåvand af. Så ja. Men nu kan jeg lige sådan fortælle, hvad vi skal i dag. Så i dag, der var det meningen, at vi skulle til stranden, men det blæser virkelig meget. Så vi skal nok til stranden senere. Men så skal vi se nogle museumer i dag. Og i morgen tirsdag, der skal vi ud til Grenen og Vippefyret og det grå fyr skal vi se i morgen. Og så onsdag, der skal vi til Råbjerg Mile, den tiltagende kirke og Frederikshavn. Og torsdag, der skal vi... det var meningen, vi skulle se de der museumer på torsdag, fordi det skal regne lidt heroppe. Men ellers har jeg tænkt mig, at vi skal se Skagen by. Så ja, og sådan opleve noget her i Skagen, som jeg måske ikke har filmet til jer. Kan det jo være, at jeg har glemt at filme noget, så kan vi opleve det. Så det er sådan, det jeg skal i den her uge. Og fredag, der skal ikke lave så meget, der skal pakke og gøre rent, fordi vi så skal hjem lørdag. Og der har jeg også tænkt mig at opleve lidt af Skagen by fredag. Så ja. Så det er sådan det, jeg skal lave i den her uge. Men jeg tænker, at vi lige hurtigt laver en lille Get Ready With Me. Og ikke lige til at jeg står herude af det her badeværelse. Det herude, der er bedst lys. Det er bare lige så jeg ved det. Men jeg tænker kun, at vi lægger min creme i dag. Så vi lægger kun den her i dag. Sådan på mit ansigt. Lige nu her. Og så tænker jeg, at vi kan lave en Get Ready With Me senere i aften. Så ja. Så den har jeg faktisk købt i Sephora, og den er virkelig god. Så ja, nu vil jeg bare lægge den. Og ikke lige til, at jeg kigger ind i et spejl. Det er bare lige så forberedt på, at jeg nok gør det, når jeg skal lave Get Ready With Me. Men vi kom her i lørdags, og mig og min mor, vi skulle køre, eller min mor hun skulle køre 5 timer. Og vi kørte over noget, der hedder Thisted og Strøer, eller et eller andet mærkeligt navn. Ja. Og det, så kom vi her i lørdags, slappe af, da vi kom og pakke ud. Søndag, altså i går, der var vi inde i byen, men jeg købte ikke noget. Ja, der så vi bare der område, og jeg nåede at cykle sådan 21 kilometer. Fordi jeg skulle nå ved Lidl og hente nogle is. Og det kan være, at jeg laver en taste-test på en is senere, eller ja, en af de her dage, når vi er i Skagen. Men nu har jeg bare lige lagt den her creme, og jeg tænker, at ja. Og sådan i sidste uge, der var jeg i Blåvand, og mig og min mor, vi fik faktisk at se virkelig mange dyr. Jeg så en ugle, fordi vi boede ved sådan, ja, en lille skov, eller tæt på en lille skov. Og så var det sådan, jeg så uglen, den fløj over sådan det der rækkehus. Sådan, vi havde et agtigt rækkehus, ligesom vi også har her nu. Ja. Og så jeg også den der kronhjort. Ja, den gik ind i blandt mennesker. Lidt farligt, men den gør sådan ikke noget. Det er kun, hvis man sådan fodrer den, så kan den godt blive lidt aggressiv. Ja, og jeg var så tæt på den, men jeg fik ikke et billede, fordi den gik hurtigt væk. Nok fordi den ikke kunne lide mig måske. Men ja.
Og så vi også en sæl, da jeg var ude at bade. Det var ret sejt. Altså sådan, den var meget lille, men ja. Og sådan alle gik ud på badebroen for at se den der sæl, og jeg var sådan, wow, det var en sæl. Men ja. Så nu der bruger jeg bare lige de her Wall Technique makeup børster, og der er faktisk ikke noget på dem, men sådan, jeg bruger dem bare lige sådan til at få cremen lidt længere ud i det. Ja. Så i dag der skal vi nok se de der museumer, ja, og der skal vi cykle derhen, og det blæser en stiv pelikan her. Altså det blæser mere. Jeg kommer jo fra Fyn af, og der blæser det ikke så meget, men når man så tager op til Skagen og sådan Blåvand, så blæser det bare virkelig meget. Ja. Og det er sådan virkelig irriterende, når man skal lave virkelig gode klip af Skagen. Og så ser man bare mig, mit hår, der står ud til alle sider, fordi det blæser virkelig meget heroppe. Men det må jeg bare lige nøjes med at se, hvis det kan være, at det blæser meget, når vi skal på stranden senere, så ja. Men nu har jeg lavet min lille Get Ready With Me. Det var kun creme, jeg skulle have på, men ja. Og jeg overvejer lidt, om jeg skal sætte mit hår op. Det tænker jeg også, så ja. Jeg tænker at vende tilbage, når jeg sætter mit hår op. Okay, så nu har jeg sådan hentet de her hårklemmer, jeg skal bruge. I kan bare lige se dem. Jeg skal bruge den her blå. Men når jeg skal cykle, så kan jeg kun have en i, og det bliver så den her gule. Og så skal jeg sætte den her. Og så kan jeg sætte den andre i, når vi er henne med museum, eller ja. Og her har jeg så alle de her armbånd, jeg skal bruge. Jeg skal ikke bruge alle sammen, men jeg har bare ekstra med, så ja. Det er super, jo. Men nu vil jeg lige sætte mit hår op, og så vil
Victor, men I har set nogle flotte aesthetic klip af museumerne, vi har været inde på. Og vi har været inde på Skagens Museum, Ankershus og Drachmannshus. Og ja, jeg har jo filmet det hele. Men nu der cykler mig og min mor hjem til der, hvor vi bor. Og så skal vi til stranden senere, og så skal vi se solnedgang i aften. Så ja. Men jeg tænker lige, at jeg vender tilbage, når vi kommer hjem. Så ja. Så vi ses bare, når jeg er hjemme igen. Hej hej. Okay, så nu er mig og min mor kommet hjem fra Skagens Museum, Ankershus og Drachmannshus og det der tårn. Og nu har jeg tænkt mig at lave et lille haul, eller så skal jeg gøre det, når jeg kommer hjem, fordi jeg skal nemlig Lidl. Så jeg tænker, at jeg laver et haul, når jeg kommer hjem. Så ja. Så lad os komme i Lidl med mig. Og jeg ved godt, det er sådan nogle aesthetic clips, I har set, men det er jo lige mig, fordi jeg elsker aesthetic clips. Så ja, nu tager vi Lidl sammen. Så ja. Og bare jeg skal nu have en ting til vores burger, så ja. Okay, så guys, jeg er lige nu i Lidl. Og sådan lige nu, der står jeg og kigger efter en agurk. Jeg har fundet salaten. Ja, og nogle boller. Så ja. Okay, så guys. Jeg har lige fundet den her agurk. Så ja. Okay, så nu mangler jeg bare mælk. Så ja. Okay, så nu har jeg også lige fundet den. Og nu tænker jeg, at I lige kan se kuren. Og så tænker jeg, at vi tager hjem. Så ja. Så jeg vender tilbage, efter jeg lige har set min kur, så tænker jeg, at jeg vender tilbage lige efter, sådan når jeg kommer hjem. Ja, det var det, jeg skulle prøve at sige. Okay, så jeg er nærmest lige kommet hjem, eller sådan, jeg er kommet hjem for en time siden efter Lidl. Og så spiste jeg aftensmad, og nu har jeg så tænkt mig at lave et haul, og ikke lige til at jeg tager en ny bluse på, det er fordi den anden, der kommer jeg til at spille et bolsje på. Så den er lige nu til vask, eller skal til vask i morgen, eller sådan her i løbet af den her uge. Så den kan jeg ikke bruge resten af den her uge, så jeg har bare lige den her på. Den her striktrøje, og så en bluse indenunder, som jeg faktisk skal have på i morgen, men det bliver jeg så nødt til at gøre her resten af i dag. Og når jeg så har lavet et haul, så får jeg lov til at se solnedgangen for Blåvand i sidste uge, og så vender jeg lige tilbage igen, og så skal vi så ud og se solnedgangen senere i aften. Så ja, så nu vil jeg lave et haul af det, jeg købte i dag på Skagens Museum. Så ja. Okay, så jeg købte noget her, fordi vi har faktisk, jeg kan lige starte med at fortælle, vi har faktisk, eller sådan, vi skal vælge nogle valgfag i skolen, og der har jeg valgt billedkunst. Og det er noget, man skal have i 7. og så i 8. sidst i 8. klasse, der skal man til eksamen i det. Og der har jeg sådan købt nogle billeder af P.S. Krøver, tror jeg nok han hedder. Og de der maler der, Anker, det der Anna Anker, sådan nogle malere. De er meget kendte malere. Og der har jeg så købt nogle ting, som jeg både, det hører lidt ind over dansk og lidt sådan også billedkunst. Men det har jeg tænkt mig at vise jer nu, så ja. Okay, så det blev lidt dyrt, fordi jeg købte sådan mange ting. Men det her i, og der var det, at man kunne få 10, det var sådan billeder med bagside, sådan en hvid bagside bagpå. Og der kunne man få 10 postkort til sådan 80 kroner, så det købte jeg. Og ja, jeg har selvfølgelig også bongen her. Lidt lang bong, men ja. Og for det jeg har købt, der bliver det alt 129 kroner. Det er faktisk okay sådan billigt, men også lidt dyrt for nogen. Jeg synes, der er folk, der larmer hele tiden. Jeg synes, det er sådan okay billigt, så ja. For de har sådan postkort, der er meget populære. Så ja, eller de er sådan for gamle dage. Men nu tænker jeg lige at vise jer, det jeg har købt. Og jeg tænker at starte med at vise jer, den her jeg har tænkt mig at bruge. Det er sådan en notesbog, og den har jeg så tænkt mig at bruge til dansk. Men det er ikke sådan dansk, hvor jeg skriver ting nu. Jeg skal huske i dansk. Nej, det er det ikke.
det er til de her billeder. Til de her billeder, der går jeg så ind og sådan kigger på billederne, og så går jeg ind på Google og finder ud af sådan, hvad historien er i de her billeder, og så skriver jeg det ned i denne her bog. Så ja, det er alligevel sådan på en måde lidt danskagtigt, og det er også sådan lidt billedkunst. Men den ser bare sådan her ud, og den koster 49 kroner. Jeg ved godt, det er lidt dyrt for sådan her blog, men det er noget, jeg sådan kan sådan lære noget af, hvis I forstår, hvad jeg sådan mener. Og så købte jeg også de her 10 postkort, og jeg kan lige starte med at vise dem. Der er det her flotte, populære maleri. Ja. Og så er der også det her. Det er også sådan lidt populært. Og jeg kan godt lide det her. Og det samme med et andet. Så er der det her, min mor, hun synes, at sådan var meget pænt. Altså, det ligner virkelig sådan Vesterhav, men jeg synes det, jeg tror faktisk, det er Vesterhav. Ja, det er Vesterhav. Jeg synes, det er lidt pænt, men det er ikke noget, jeg sådan lige har kigget på først. Det var først min mor, hun sagde det. Så den kan jeg faktisk også godt lide. Og så kommer der et her. Så er bare sådan her. Og så kommer det her populære hip hip hurra maleri. Og så kommer der det her, jeg aner ikke hvad det hedder, sommeraften på Sønderstrand. Og i dag, der var jeg jo på stranden, og der var jeg faktisk på den strand i Skagen, der hedder Sønderstrand. Og det her billede, det sådan blev taget, eller sådan, de har malet det. Så ja, den strand har jeg faktisk været på, den der populære strand. Og så er der det her billede. Så sådan her ud, det er sådan en mark. Og så er der det her, hvor det trækker sådan en båd op. Og så det her, det kunne jeg godt lide. Det er cute. Så det købte jeg også. Og så det her, det synes min mor, hun synes det var meget sødt. Så det tog jeg så også med. Og der er også noget historie bag det her. Så ja, det var det, jeg sådan købte i dag. Og så skal vi jo også snart til Frederikshavn, så der kan man også til at købe noget. Og så kan jeg også vise jer et haul senere her på ugen, fordi jeg købte jo også noget blåband. Så det kan I jo selvfølgelig også se, så ja. Men det var altså det haul, og nu har jeg tænkt mig, at jeg sætter det billede ind, eller sådan, jeg sætter den video ind af solnedgangen på blåband af, og så tænker jeg, at jeg vender tilbage, når I har set det klip. Så ja, vi ses jo bare, når I har set det klip. Okay, så nu har jeg lige set klippet af solnedgangen i blåvand, og nu skal jeg hygge sammen med min mor, og så skal vi ud og se solnedgang, cykle derud og cykle tilbage igen. Og jeg tænker, at jeg vender tilbage, når vi er ude for at se solnedgang. Så vi ses jo bare, når jeg er ude ved solnedgangskiosken ude ved Gammel Skagen. Så vi ses lige om lidt. Hej! Godmorgen alle sammen. Så i dag, der har vi tirsdag den 29. juli 2025. Og i går, der var jeg over at se solnedgangen, men jeg skulle faktisk have afsluttet videoen derovre, men det 2 sekunder. Men det sådan glemte jeg, fordi vi kom meget sent hjem, så det blev også meget sent ude ved solnedgangen. Men I så jo et mega flot klip af solnedgangen i går. Men ja. Men i dag, der skal mig og min mor ud på grenen. Og vi skal tage sandorden derud og tilbage igen. Og så skal vi se vippefyret, eller det grå fyr, og så vippefyret. Og så skal vi til havnen og spise noget frokost, så ja. Men nu vil jeg lave en Get Rid With Me, ikke lige til min stemme. Vi skal lave en Get Rid With Me, og i går der sagde jeg, at jeg skulle lave en Get Rid With Me om aftenen, men ja, jeg var så dum, at jeg gik meget sent i seng. Jeg gik først i seng kl. 11:30, så ikke lige til min stemme, hvis den lyder meget sådan hæs. Jeg er ikke syg eller noget, men sådan,
Jeg gik bare meget i seng i går, eller meget sådan sent i seng i går. Men nu skal vi altså lave en lille get ready with me, og i dag, der skal solen skinne virkelig meget, så jeg tænker, at jeg ikke tager min Bioma-creme på. Så jeg tænker, at jeg tager en solcreme på, så ja. Så jeg har lige tænkt mig at hente solcreme. Ja. Og jeg tænker kun, at vi tager den her solcreme på. Det er bare den her Derma 50 Face Sun Lotion SPF. Og den kan købes i Bilka og på apoteket i Bilka. Der kan man også få den. Jeg ved ikke helt, om man kan få den på andre butikker. Jeg tror også godt, man kan få den her i Matas. Jeg er ikke sikker, men ja. Og den er sådan virkelig god, og by the way, det er ikke noget reklame, det her jeg viser til jer, men den er virkelig god. Det er bare sådan at gøre opmærksom, hvis folk skal ud og købe en solcreme, så den her virkelig god. Og det er sådan en lille mini, man kan med i toilettasken, fordi sådan, ja, jeg har altid elsket den her siden, altså sådan, jeg har altid haft solcreme, men denne her, den hader jeg ikke, fordi den er virkelig god. Så den skal man huske at bruge. Og især i ansigtet, hvor jeg har fået meget sol, som I nok godt kan se, så har jeg fået virkelig meget sol. Men den tager bare lige på. Oh my god, det var lidt for meget. Okay, så jeg plejer ikke at tage så meget creme, men så tager jeg bare lige min hånd, sådan her. Og så tager jeg bare lige det her, så ja. Og by the way, min mor hun sagde, at vi skal snart afsted, så jeg skal lidt skynde mig. Men så har jeg bare lige taget solcreme på, som I kan se, og så skal jeg bare lige, jeg gør det lige med hænderne. Selvom jeg plejer at bruge en beauty blender, men nu der skal det sgu lige gå lidt stærkt, så ja. Og så tager jeg den også over mine læber, fordi sådan, altså giver den ikke sådan noget. Og by the way, vi skal også på stranden senere, måske, kun måske, hvis vi kan nå det. Og i morgen, der har vi så onsdag, der skal vi til den tilsandende kirke, Råbjerg Mile, Frederikshavn og Tværsnusøerne. Og der håber jeg sgu også på, at det bliver godt vejr ligesom der i dag. I dag der blæser det bare lidt mere, men det blæser altid i Skagen, så ikke lige tage det. Men nu har jeg brugt denne her, og ja, nu er jeg faktisk færdig med min Get Rid of Me. Altså jeg ved godt, jeg plejer at bruge det Ordinal og Garnier og sådan nogle ting, og Bioma creme, men lige i dag, der bruger jeg bare lige den her, fordi jeg også skal til stranden senere. Og jeg skal også ud på grenen, og jeg skal også lige have smurt noget solcreme på min krop. Eller det har jeg faktisk gjort, inden jeg filmede det her klip. Men nu der tænker jeg, at jeg faktisk er færdig. Så jeg tænker, at jeg vender tilbage, når vi er ude ved Sandrum, og vi skal cykle derude. Og der er sådan 4 kilometer derude. Og det bliver sådan en stupelkage, så ja. Så vi ses bare, når jeg er derude ved grenen. Okay, så I har lige set sådan et aesthetic-klip af bunkeren her. Og vi har lige gået fra grenen og herop til, og det er sådan virkelig langt, og ikke lige tage mit hår. Men I kan se den flotte natur. Ja, mega cute, og solen skinner virkelig meget, men det blæser også lidt. Og nu skal I lige se min hårklemmer. Ja, jeg satte nemlig mit hår op, så ja. Og vi har også været ude med Sandrum, som jeg filmede derude.
Og nu har vi så gået fra Sandormen og herhen til den her bunker, og så skal vi så cykle ud til det grå fyr, og så skal vi så se Vippefyrt, og så skal vi så ned på havnen og spise, og så skal vi så hjem og måske hen over sportøj, og så skal vi på stranden. Okay, så det er ret lang tid siden, at jeg har opdateret herfra, men mig og min mor var ude ved Sandormen, ude på grenen, hvor jeg så det klip, og vi så 2 sæle, som I også så. Jeg ved ikke, om I så den sidste, det er jeg ikke helt sikker på, I gjorde, men I så nok 2 sæle eller 1 sæl. Men der var 2 sæle derude på grenen, og så gik vi så hen til nogle bunker, som jeg så, og så gik vi så hen til vores cykler, tog så vores cykler hen til det grå fyr, men det var lukket, så vi kunne ikke komme op og kigge, men det var den samme udsigt, som der var i vandtårnet i går, hvor vi var. Og så efter det grå fyr, vi kørte bare forbi det, og så det var lukket. Efter det, så tog vi så hen til Vippefyret, som jeg så. Der var lidt mange mennesker, men det var ret svært i Skagen at undgå at fylde med mennesker, fordi der er så mange mennesker i Skagen. Det var det samme med Blåvand. Ja, det var bare super. Men, og så efter vi så tog hen til Vippefyret, så tog vi så ned på havnen, og så spiste vi på noget, der hedder Skagens Havn-restaurant, eller et eller andet. Havnens restaurant, tror jeg faktisk, den hed. Og så efter det, så tog vi så hjem, cyklede hjem, og så tog vi hjem og hentede vores dagtøj, og så cyklede vi til Sønderstrand, som ligger her i Skagen. Vi bor okay tæt på den. Og så efter det, så cyklede vi så hjem, og så spiste vi aftensmad. Sådan, vi har nærmest lige spist, fordi sådan, ja, vi spiste jo meget sent frokost, eller sådan. Den var 1:30, sådan, da vi fik det. Og nu, der har jeg så lige sådan lavet TikTok. Ja, det blev meget dårligt, men jeg skulle bare lige øve en TikTok, som jeg måske lægger op i den her uge eller næste uge. Og så, ja, så står jeg her nu og taler til jer, og lige om lidt, der skal jeg hygge med min mor. Men jeg kan lige fortælle jer, hvad jeg skal i morgen. Og så skal jeg også lige vise jer en ting, som der er meget vigtigt at få her i Skagen, fordi altså, hvis ikke man kender de forskellige ting, for eksempel hvis nogen ikke har hørt om Vippefyret, så har man sådan en Skagen guide. Og den er lavet i 2025, så det er en, der sådan er for nylig. Men ja, nu har jeg tænkt mig at fortælle jer, hvad jeg skal i morgen. Så ja. Og bare jeg får virkelig meget sol, efter jeg var ved stranden i dag. Men det jeg skal i morgen, det er, at i morgen har vi onsdag den 30. juli 2025, og der skal jeg så ud til noget, der hedder Råbjerg Mile, den tilsandende kirke, og Tværstevsøerne. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad Tværstevsøerne er, så er det nogle søer, der er meget kendt, og de ligger i en by, en lille landsby, der hedder Tværsted, og den ligger sådan uden for Skagen. Ja. Og ja, hvis I hørte noget i baggrunden, så var det bare lige min mor, der nys, ikke lige, ja. Men vi nåede så til Tværstevsøerne, det har jeg lige fortalt om. Og så tager vi så ud til noget, der hedder Frederikshavn. En sådan by, der ligger her i Nordjylland. Ja, og så tager vi så på Palmestrand, så ja. Så det skal jeg i hvert fald i morgen onsdag. Men nu skal jeg vise jer den der Skagen guide, inden jeg lige afslutter for i dag. Det er det sidste, jeg lige viser jer. Vi har jo, altså det her, det er ikke noget reklame. Det er bare lige så jeg ved det. Så ja. Men som sagt, jeg reklamerer ikke noget her på min YouTube-kanal. Jeg går bare opmærksom, så folk ved, hvad sådan det er. Også med den der solcreme, jeg viste jer til morges. Jeg gør opmærksom. Hvis jeg nu også viser Bioma-cremen og siger, at den er virkelig god, så gør jeg også opmærksom om, at den er virkelig god, cremen, og sådan, ja.
så I sådan ved, hvad for en creme, der er god for ens hud. Bioma-cremen, den er bare lidt meget vandet, så den er nok ikke så god til vinter. Men jeg bruger den bare her forår og sommer. Men jeg ved ikke helt, om jeg skal prøve den til vinter og se, om den er god. Men nu skal jeg altså fortælle jer om den der Skagen Guide. Okay, så da vi kom her til Skagen, der fik jeg sådan her gratis. Det var sådan gratis, som vi tog. Så jeg har en, og min mor har en. Og den ser sådan her ud. Skagen Guide 2025. Den er på dansk, engelsk og tysk. Så i hvert fald alle forstår den. Og de her blomster, dem er de meget kendt for i Skagen. Og jeg tænker på torsdag, der skal jeg intet. Så der tager vi op i Skagen by, og så kan det være, at jeg filmer noget. De her blomster, eller sådan, ja. Men vi har jo uge 31, så man fik også sådan her med. Nogle af de ting, Skagen, der sker i uge 31 2025. Noget museumsundervisning, og ikke lige tage, der står sindssygt meget her. Også heromme, men det er sådan programmet, og hvornår de forskellige museumer har åbent. Og ja, det grå fyr og sådan nogle ting. Men i dag, der er det grå fyr lukket, så vi kunne ikke komme op og se det. Rigtig trist, men sådan, I så også udsigten over Skagen i går, så det gør heller ikke helt så meget. Men jeg kørte bare forbi, og så filmer jeg bare lige det. Men den er meget god, hvis man er her i Skagen i uge 31, som jeg er. Men jeg har ikke kigget på den, fordi sådan, hvad skal jeg bruge den her til? Men ja. Men den vigtigste bog, det var så den her. Fordi den her, jeg kunne, altså sådan, da jeg fik den her bog i hånden, eller sådan brochuren i hånden, der kunne jeg godt lide forsiden. Og der tænkte jeg, okay, den her kan jeg sikkert bruge til at filme her på min YouTube-kanal, og lige gøre lidt opmærksom om Skagen by, så I ved sådan, hvad man kan lave i Skagen. Og ja, der er nok lidt meget, men ja. Så jeg tænker lige at slå op på de sider, hvor der står vigtige ting, at man skal se i Skagen, når man er i Skagen. Og så fortæller jeg lige, og så tænker jeg, at jeg lige fortæller sådan på fredag, om vi har set alle tingene. Så ja, så den her bog, den vender jeg også tilbage til nok fredag. Så ja. Okay, så ikke lige til, at I kan se et vindue herover, men det er ret svært at filme på det her værelse. Men nu kan jeg lige fortælle jer nogle af de ting, man kan se. Man kan se den tilsandende kirke. Der skal jeg hen i morgen, men jeg har bare tænkt mig at filme den udefra. Jeg har ikke tænkt mig at gå op i tårnet, fordi det er sådan meget smalt. Sådan. Jeg ved godt, det nok er en flot udsigt, men det er meget smalt, fordi sådan til sidst, der skal man også op ad et reb. Og sådan rigtig farligt. Så det har jeg ikke tænkt mig lige at gøre. Men vi ser den i hvert fald udefra. Og ja, nu kan jeg lige prøve at vise jer det. Sådan, og så står der sådan lidt om de forskellige ting. Men den tilsandende kirke skal jeg se i morgen. Vippefyret har vi set i dag. Så er der Skagen vandtårn, det så vi jo i går. Så er der det grå fyr, så i dag, fordi vi bare kørte forbi det. Det hvide fyr, det har jeg ikke set endnu, men det ser sådan her ud. Og jeg tænker heller ikke, at jeg ser det, fordi sådan, det minder meget om vandtårnet. Og vandtårnet er også lidt sådan højere. Så det tænker jeg ikke, jeg ser. Og så solnedgangspladsen ude ved Gammelskagen, der var jeg i går, hvor jeg så solnedgang, så det har jeg også gjort. Og Skagen Havn, der var jeg i dag, men jeg filmer ikke så meget. Men det her, det er for eksempel havnen. Ikke lige til, at der er en pipebåd her, men ja, sådan her ser den sådan nogenlunde ud i havnen. Ellers kan I bare google på Skagen Havn på Google, så kommer der nok nogle billeder op. Gammelskagen, jeg tænker, at måske på torsdag, hvis ikke det bliver sådan en stiv pelikan, som det gør i dag, og gjort i hvert fald de andre dage, da vi kom. Men der tænker jeg, at vi tager til Gammelskagen. Det er sådan en lille by uden for Skagen, der bare hedder Gammelskagen. Og det er også der solnedgangspladsen ligger, hvis ikke I har set solnedgangen før. Og hvis I er i Skagen, så synes jeg, I skal tage derhen.
Så er der også museumerne i Skagen. Der er Skagens Museum. Så er der Skagen Kirke. Den skal vi i hvert fald se på torsdag. Maskinerummet, det er sådan, hvor der er maskiner. Det tænker jeg ikke helt lige er så meget på mig. Men det kan være, vi måske ser det alligevel. Hvem ved? Og så er det gode fyre, der kommer igen, de der ting. Ja. Så er der også alle mulige andre ting. Men det var sådan lige nogle af de seværdigheder. Jeg ved ikke lige, om jeg sagde grenen, men af museumerne, der er det også vigtigt at se Skagens Museum, Ankershus og Drachmannshus. Det er sådan det, der hører under museumerne. Så ja. Så det her, det er bare lige, det er ikke noget reklame, men jeg gør bare sådan opmærksom. Hvis nogen skal til Skagen, så kan de se den her video, og så kan de finde ud af, hvad de skal lave i Skagen. Og by the way, den her bog er lavet i år, så ja. Men nu har jeg tænkt mig at hygge sammen med min mor. Jeg lægger den lige væk. Og så har jeg tænkt mig at vende tilbage i morgen, hvor jeg skal til Råbjerg Mile, den tilsendte kirke, Tværstavsøerne og Frederikshavn. Så ja. Så jeg tænker, at jeg vender tilbage i morgen. Vi ses i morgen. Hej hej. Godmorgen alle sammen. Så i dag der har vi onsdag den 30. Juli 2025. Og lige nu der er jeg henne ved den tilsendte kirke. Min mor hun venter i bilen. Ja, så jeg er på vej derhen. Ja, og jeg tror faktisk, jeg håber på, at jeg er den eneste. Eller det tror jeg faktisk ikke, jeg er. Og sådan, det har regnet virkelig meget her i nat. Og sådan, nu skal I høre, hvad der skete i nat. Det var meningen, at jeg skulle lave en Get Rid With Me her til morges. Okay, så det var meningen, at jeg skulle lave en Get Rid With Me til morges. Men sådan, det der skete til morges, det var, at jeg vågnede klokken 6. Fordi at en eller anden åndssvag gammel mand skulle lægge fliser om morgenen. Og så hørte jeg den der maskine. Og den larmede virkelig meget. Den larmede virkelig højt. Og så var det, at sådan lige efter den der maskine, så var der fugle og en ugle, der sådan begyndte at sige pip, pip, pip hele tiden. Og jeg var faktisk lige ved at få pip af det. Og så vågnede jeg klokken sådan 6, kvart over 6. Og så kunne jeg ikke sove mere, fordi jeg blev væk af det. Og jeg prøvede at sove, men det hjalp ikke. Men nu, der er eller sådan på vej ind til den tilsendte kirke. Ja, og der er sådan mennesker her, så ja. Men sådan, ja. Og så efter vi så har været her ved den tilsendte kirke, der skal jeg så over til Råbjerg Mile. Og så efter jeg har været der, så skal vi så til Tværstavsøerne, som jeg fortalte i går. Og så skal vi så til Frederikshavn, så ja. Og nu skal jeg lige finde ud af, hvad for en retning jeg skal. Jeg skal bare følge efter ham, der er manden lige foran mig med hunden. Så ja, og jeg er ikke lige jeg har sat mit hår op. Men jeg glemmer min hårklemmer, så lidt irriterende. Men nu går jeg bare her i den flotte natur og venter på, at jeg sådan er henne. Og solen skinner her i dag, her i Skagen. Men, der var et hul. Men det skal regne senere. Så det er jo bare virkelig dejligt. Og det har også regnet i nat virkelig meget. Og der, hvor jeg kommer fra i Odense, der regner det nu. Og det skal regne hele dagen der. Okay, jeg ved ikke, om jeg går den rigtige vej. Tror jeg gør. Jeg føler bare, at jeg skal sådan gå efter de der mennesker. Ja, det skal jeg. Jeg er der snart, så jeg tænker, at jeg vender tilbage, når jeg er derovre. Okay, så guys, jeg er her. Woohoo! Ja, naturen her. Det er sådan mest skov, der er her. Jeg kan i hvert fald se kirken, så jeg er der nu. Og her, der cyklede jeg også i søndags. Og når vi kommer ud til Råbjerg Mile, så hvis I sådan... Det kan godt være, at I nok... Det blæser meget, så det kan godt være, at I ikke så meget godt kan høre mig. Men så skal I bare lige være forberedt på, at I nok skal skrue lidt højere op. Fordi sådan, ja, det blæser meget. Okay, så guys, jeg er her nu, så nu skal I lige se kirken. Eller den tilsendte kirke. Okay, så nu har jeg lige set den, og den er der kirken. Og nu går jeg lige tilbage igen. Så ja, det tog ikke lang tid det her.
Og der er sådan virkelig meget sand her, som I nok godt kan se. Og jeg kan ikke lige gøre ved, at klippet det blev nok lidt dårligt, men det er fordi, der var mennesker, så ja. Og det var det samme, jeg sagde i går. Det er meget svært at filme her i Skagen, fordi der er mennesker overalt. Og især når man er i gang med at filme en video, så er der også mennesker overalt. Men der er kirken. Så ja. Men nu skal mig og min mor hen til Råbjerg Mile, tror jeg først. Eller så skal vi til Tværstovsøerne. Ja. Og jeg har allerede fået sivstik, fordi jeg skulle løbe op ved den der bakke der. Og sådan jeg nærmest lige spist. Så det var super. Ja. Og sådan her i Skagen, ikke også? Det er også sådan, skal man sige, det er sådan akavet at filme her, fordi sådan, når man går ind i byen, så sådan folk går på en. Okay, så nu er vi inde ved de her Tværstovsøer, og nu skal jeg gå rundt. Og lige om lidt, vi har jo også været over ved Råbjerg Mile, og lige om lidt, der skal vi over til Frederikshavn, og der er sådan virkelig mange ender. Lige om lidt, der skal vi over til Frederikshavn, så ja. Så jeg tænker, at jeg vender. Godmorgen alle sammen, så i dag, der har vi torsdag den 31. juli 2025, og i går der var jeg ude at se Råbjerg Mile og Tværstovsøerne og den tilsandende kirke, og så var vi også i Frederikshavn. Men det var meningen, at jeg skulle have filmet i Frederikshavn, fordi vi fik en is, men det gjorde jeg ikke, fordi der var sindssygt mange mennesker. Og det er så svært her i Skagen at undgå at filme mennesker, og det kommer det nok også til på mange af mine videoer, hvis jeg er et sted henne. Så det er også meget svært at undgå at filme mennesker, så det skal I bare lige være forberedt på, så ja. Men, hvad var det? Jeg tænker, at jeg lige kan fortælle jer, hvad jeg skal i dag. Jeg skal faktisk ikke en dyt. Og jeg har den her en bluse på. Jeg havde den også på i går i blå. Men jeg har den på lyserød i dag, og så har jeg bare den her Noir lyserød Nøverdé på. Og i dag, der skal jeg ikke så meget. I dag er det virkelig varmt her i Skagen, og det blæser slet ikke, så det er mega varmt. Men i dag, der skal jeg ind til Skagen by, shoppe lidt, fordi det bliver kun i dag, jeg skal det. Så skal jeg, tænker jeg, også filme nogle klip, og så skal vi ind og se den der kirke. Og så skal vi måske også bage senere. Jeg håber lidt på, at vi kan nå det hele. Ellers så tager jeg noget af det i morgen, som I ikke har set i Skagen på den her video. Så ja. Det er sådan, det jeg skal i dag. Så ja, jeg skal faktisk ikke så meget i dag. Og i morgen, der skal jeg pakke og gøre rent på mit værelse. Og så skal vi måske ud af bad igen, fordi det var sidste hele dag i morgen. Ret trist, men ja. Og så har jeg været på ferie i 2 uger. Tænk så, der er allerede gået 2 uger på lørdag. Siden mig og min mor, vi tog på ferie. Altså, det er ret vildt at tænke på. Siden mig og min mor, vi tog til Blåvand, og så tog vi så i lørdags til Skagen. Ja. Men nu tænker jeg, at vi skal lave en Get Ready With Me, fordi, ja. Det har jo altid sagt, at jeg skulle gøre, og sådan i går, der glemte jeg det, og sådan, ja. Typisk mig, men ja, og ikke tage min telefon, den har meget lav procent, så ja, det kan godt være, at lige sætter den et andet sted hen, men det bliver nok først senere, så ja. Men nu skynder jeg mig lige at lave min Get Ready With Me, så inden jeg lige starter det her klip, der kommer jeg til at bruge den her, fordi jeg tror faktisk, jeg filmede, men det gjorde jeg ikke, så jeg har brugt den her, det er bare lige så jeg ved det. Så nu der skal vi bruge min solcreme, fordi i dag skal solen skinne virkelig meget. Og jeg går lige herover i det her hjørne. Jeg skal bruge den her, og stadigvæk, det er ikke noget reklame. Men den er bare mega god, og jeg var i går i Matas,
Og der så jeg, at de ikke havde den, så de har den måske kun i Bilka og på et apotek. Men ja, den er virkelig god. Så nu skal jeg bare lige smøre min solcreme ud. Og sådan, jeg tager den også på næsen og på mine læber, sådan at jeg ikke kommer til at få sol. Ja, nu har jeg lige taget den på, ikke lige taget, jeg lidt tro. Det var også der stod op. Men nu har jeg brugt den her, det er fordi sådan, i nat der var det virkelig varmt, så ja, jeg havde det virkelig varmt. Men nu går jeg lige over med den her. Og som sagt, så bruger vi kun 3 ting i dag, så jeg har brugt 4 ting på grund af den der Garnier. Og så har jeg brugt solcremen, og nu skal jeg bruge dem her, og så min læbepomade, så ja. Så nu tager jeg bare lige den her, og lige tager herop, og jeg bare ikke lige tager, at jeg ikke har briller på. Det er først lige nu, jeg kom i tanke om det. Men jeg har ikke briller på, når jeg skal lave Get Ready With Me, og det er fordi, når jeg kommer til at se nogle af mine videoer hjemmefra, også for eksempel den her video, der har jeg haft briller på, når jeg har lavet min Get Ready With Me, sådan sidste Get Ready With Me, jeg lavede, der har jeg briller på, men derfor jeg ikke har briller på nu, det er fordi sådan, når jeg smører solcreme og det, så kan det godt være fedt, og når jeg creme, og så kommer det på mine briller, og så skal jeg pusse dem igen, og det vil jeg bare ikke, når de allerede er pusse sådan om aftenen. Men nu har jeg lige brugt den her, så det er bare lige, I ved det, at I kommer til at se mig uden briller, når jeg laver en Get Ready With Me, så ja. Men i går, der var mig og min mor jo i Frederikshavn, og der fik jeg købt noget. Jeg fik købt noget til skolestart, en bog, jeg kan bruge i matematik, sådan et sådan notesbog, som jeg kan bruge i matematik til at skrive ting ned, vi laver, og sådan, ja, til at huske det i fremtiden. Ja. Og så købte jeg også nogle blå joggingbukser, fordi her i Skagen, der ligger en butik, der hedder sådan, den minder meget om Boom Butik, hvis I kender den. Og der har de joggingbukser, men i den farve blå, mørkeblå, der kostede de 300 kroner, 299 kroner. Det gav jeg ikke at give for et par joggingbukser, og nok kommer først til at gå i sådan jeg kommer til at gå med dem i 1 år eller 2. Så dem købte jeg desværre ikke. Men så kom jeg så i Frederikshavn, og der havde de H&M, og så jeg i sådan den store afdeling, at de havde fået blå joggingbukser til 100 kroner. Det var endda sat ned. Og så tænkte jeg, lad mig bare købe dem, så jeg købte dem. Så nu har jeg dem også til vinter, fordi sådan, det er ret svært at få fat i blå joggingbukser, i hvert fald i Odense, fordi når jeg har været inde i H&M, eller New Yorker, eller sådan Gina Tico, eller Only, eller Via Moda, så har de ikke haft det. Og det var bare virkelig irriterende. Eller Magasin for eksempel. De har heller ikke haft det. Så ja, men nu har jeg lige brugt dem her. Så ja, men jeg tænker, at jeg viser et haul måske i morgen af det, jeg købte både i Blåvand og her i Skagen. Fordi jeg skal ud og shoppe i dag, så ja, jeg kommer nok til at købe noget. Så nu, der skal jeg have den her læbepomade på, som jeg også sagde på i går, og ikke tage det grønne låg, jeg havde det. Ja, og bare min mor, hun er ikke hjemme, fordi at hun er ude og lave med sin bil. Så ja, og det tager en halv time. Og sådan, jeg snakkede med hende for 5 minutter siden, så hun kommer lige om lidt sådan. Men nu der har jeg lavet min makeup eller sådan skincare, fordi jeg har kun én ting af makeup, og det er en blush. Og nu, der skal vi have lavet mit hår, så jeg tænker lige, at jeg vender tilbage, når jeg lige har lavet mit hår, så ja. Okay, så nu har jeg lige lavet mit hår, og ikke lige taget den her. I kan godt se, at det går sådan skråt. Men det er fordi, sådan, når jeg har lavet krøller, sådan, I kan godt se, jeg har ikke fået nærmest en skiv krølle. Men ja. Så I kommer nok til at se mig sådan her i dag, men I skal bare lige vide, at I ikke skal tage den her, der går sådan lidt skrå, som I nok godt kan se. Ikke lige tage den her side, fordi den er ikke pæn. Det er mere den her side, den er mere naturlig. Men jeg skal også lige have mine briller på, så dem tænker jeg lige, jeg vil hente, så ja.
Okay, så nu har jeg lige taget mine smykker på og mine briller på. Og nu ligner jeg lidt mere mig selv, fordi ja, hvorfor ikke? Men ja, jeg tænker, at jeg vil filme noget inde i Skagen i dag, så jeg tænker, at jeg vender tilbage, når jeg er inde i Skagen. Jeg skal bare lige have noget morgenmad, og så når klokken sådan bliver 12, 2 stykker, så kan det bare mig og min mor inde i Skagen. Så vi ses jo bare derinde, eller vi ses måske senere, når jeg kommer hjem. Jeg ved ikke lige, om jeg filmer derinde, men ellers så ses vi derinde. Hej hej! Godmorgen alle sammen. Så i dag der har vi fredag den 1. august, og i dag er det vores sidste dag i Skagen, så det tænker jeg, at jeg vil udnytte, så ja. Og by the way, vi skal hjem i morgen, så det er sådan vores sidste dag, som jeg lige har sagt. Og jeg har pakket alle mine ting sammen, så ja. Det er lidt trist, at der allerede er gået 2 uger. Men jeg glæder mig så også til at komme hjem, fordi sådan, ja, jeg savner lidt Odense. Men nu skal jeg snart hen i Netto, og så når jeg er færdig i Netto, så tænker jeg, at vi tager hen til den der kirke, som vi ikke tog hen til i går. Og by the way, I må virkelig undskylde, jeg filmede virkelig ikke meget i går. Sorry guys. Men nu har jeg tænkt mig at tage hen i Netto og pande nogle flasker, og så skal jeg købe noget brød. Så ja, så vi ses jo bare, når jeg er i Netto. Okay, så nu har jeg lige været i Netto, og det sidste klip, I så, det var mig, der cyklede hen til Netto, så ja. Okay, så jeg står lige på sådan en lille vej med sådan nogle flotte blomster. Og nu har jeg købt det der brød, ja. Ikke lige til, at der var noget, der larmede. Det var bare lige en bil, der kørte over sådan nogle klaver. Men så da jeg var i Netto, så nu der er jeg sådan... Jeg tænker, at jeg cykler hen til den der kirke, og så ser vi den sammen. Og så cykler jeg hjem med det her brød, og så tager vi til Gammelskagen. Så ja, fordi I mangler at se lidt af Gammelskagen, så ja. Men det her det er sådan Skagen, ja. Så nu tager jeg hen til den der kirke, så ja. Okay, så nu står vi ved den her kirke, og ja, den er virkelig flot. Den er sådan gul og lyserød. Og nu har jeg tænkt mig at gå ind i kirken, så jeg tænker, at jeg vender tilbage, når jeg er derinde, så ja. Og den her kirke hedder Skagens Kirke, tror jeg nok. Jeg tror jeg er sikker, at den hedder Skagens Kirke, fordi den ligger jo i Skagen. Så ja. Og by the way, i dag der har jeg den her bluse på, og så har jeg de her nye joggingbukser på, ja, og de blå, ligesom i den her farve. Men nu, der går jeg ind, og så har jeg lige parkeret min cykel herover, og jeg har lige min sådan taske med. Oh my god, der ligger sådan et eller andet mærkeligt noget. Men ja, det er sådan ud til den der hovedvej deroppe. Okay guys, jeg er inde i kirken nu. Ja, ikke lige tage mit hår. Okay, jeg synes lige, I skal se den, så ja. Okay, så nu har jeg lige været inde i kirken. Ja, ikke lige til at hvis det larme. Der var en eller anden, der spillede på instrument. Jeg tror, det var et klaver. Ja, jeg blev lidt traumatized, da jeg kom derind, da jeg bare hørte det der musik. Jeg var sådan, what the flip, hvad sker der her? Så jeg tog rent faktisk, at jeg gik ind til sådan en barnedåb, fordi sådan, jeg mødte en person, der var på vej derind. Og så sagde hun, at jeg gerne må sådan gå derind. Og jeg var bare sådan, what, er du ikke sikker på, at der sådan er noget arrangement derinde? Jeg skal jo ikke bare lige bruge ind. Og så hun var bare sådan, nej, det er der ikke. Så jeg var bare sådan, okay. Så gik jeg så ind i kirken. Jeg åbnede den der dør, ikke også? Den er så hård og åben. Og så kom jeg ind til det der mærkelige musik. Jeg var sådan, hvad fanden sker der her? Og sådan, menneskerne, de kiggede på mig, fordi jeg filmede. Jeg var sådan, ja, jeg blev virkelig traumatized ind. Jeg skal aldrig derind mere. Sådan. Selvom kirken er ret hyggelig, men sådan, det der musik, ikke også? I kan godt høre det herudefra, og det er sådan, det var forfærdeligt. Men ja. Men nu har jeg tænkt mig at tage hjem. Jeg ved ikke helt, om jeg skal cykle herinde i byen, så I lige kan se byen en sidste gang, inden ja, vi skal sige farvel til Skagen. Ja, så det tænker jeg lige, vi gør.
Så nu tænker jeg lige, at jeg cykler hen til en anden gågade. Skagen gågade, tror jeg nok den hedder. Okay, jeg har faktisk fundet ud af, at jeg kan jo bare gå derhen. Altså, Freja, hvad laver jeg? Jeg kan jo bare gå derhen. Ja, jeg tror, jeg går derhen. Okay, så I kan godt høre musikken. Hvor man kan nærmest høre den hele vejen ud på den der store landevej, der er. Hvor man kører ind til grenen og det. Og sådan, der cykler jeg ikke også på cykelstien. Og så hørte jeg den der musik, og var sådan, hvad fanden sker der her? Og så cykler jeg hen til den her kirke, og så var derinde fra. Prøv lige at se, hvor flot kirken er. Mega cute. Og sådan, jeg elsker seriøst. Der er skågader her i Skagen, eller sådan stræder, eller hvad det hedder. Og sådan, jeg føler faktisk, at den her video, den bliver rent faktisk virkelig god. At filme på den her måde. Altså, jeg filmer jo på den her måde, fordi jeg gerne vil prøve noget nyt. Og det gør jeg jo, når jeg filmer på den her måde. Ej, det er virkelig pænt her. Prøv lige at kigge. Jeg skal lige se, om der ikke kommer mennesker, der gør det ikke. Prøv lige at se, hvor flot det er. Det er virkelig flot. Altså, I love it, Skagen. Jeg elsker det. Ej, nu kommer vi hen til byen. Ej, I er nødt til at kigge. Okay, så nu går jeg lige ind i Skagen gågade. Og der er sådan okay mange mennesker, så jeg filmer ikke sådan den der vej. Jeg går herned, og så filmer jeg så ind mod gågaden. Så ja. Okay, så guys. Okay, så ikke til, hvis der er folk, der sådan taler jysk, det gør de heroppe. Altså sådan, hvis I er nogen, der sagde, hvor det er pist regnet, så er det nogen, der taler jysk, ja. Okay, men nu synes jeg, at I skal se byen, så ja. Okay, så nu så jeg lige Skagen gågade, og der kommer sådan folk nu. Okay, så I kan godt høre, at det rent faktisk er meget svært at filme her i Skagen. Ja, det er det. Virkelig meget. Okay, så hvis I hører nogle mennesker i baggrunden, så er det nok folk, der taler jysk, og de sådan står og taler sammen nogen derhen. Ret irriterende, når man skal filme. Men nu går jeg bare lige igennem her, så ja. Okay, så det er meget svært at filme her i Skagen. Det er det nok også i alle byer, fordi sådan folk de går forbi, folk de cykler forbi, og folk de kører bil. Det er ret irriterende. Men som sagt, den anden dag, jeg tror jeg har fortalt jer det, men jeg siger det bare lige igen. Super, der kommer en imod mig. Nå. Men den anden dag, der var det, jeg vågnede klokken 6, fordi at der var en anden i det hus ved siden af os. Vi har sådan et førhus. Jeg går lige tilbage. I det hus ved siden af os, der var der en, der var i gang med at lægge fliser klokken 6 om morgenen. Og så skulle han bruge den der høje maskine, der sådan larmte. Og så synes det larmte virkelig meget. Altså jeg tror hele vejen herinde i Skagen by, man kunne høre den. Og sådan, vi var lige ved siden af den. Jeg sov lige ved siden af den, sådan bare inde på mit værelse. Og så hørte jeg den der shit maskine. Og så var det, jeg vågnede klokken 6, fordi sådan, ja. Og så lå jeg, så skulle jeg sådan, jeg prøvede at sove igen, men det kunne jeg ikke, fordi så var det så nogle fugle, der faktisk skulle irritere mig med at pipe. Og sådan en ugle, der sagde, det var så irriterende, mand. I skal aldrig tage til Skagen, hvis ikke I sådan, ja, kan lide fugle, fordi der er sindssygt mange fugle og måger heroppe. Okay, så der var lige en bil igen, der kørte forbi mig. Det har der været virkelig mange gange. Og nu, der går jeg hen til den der kirke igen. Men, ja. Jeg tænker, at vi går, hvor folk skal hele tiden larme her. Okay, så det er bare sgu på vej til at sige, at det er fordi i sidste uge, se folk de larmer igen, og folk de går imod mig. Det er super. Så i sidste uge, der var mig og min mor jo i Blåvand. Okay, folk de går på mig. My bad. Okay, så i sidste uge, der var jeg i Blåvand. Og sådan, der hvor vi boede. Ja, jeg tror lige, jeg siger det, når vi er hen ved den der kirke, fordi der er så mange mennesker her. Og det gjorde alle sammen på mig. Super jo. Okay, som sagt, der er virkelig mange mennesker, der kigger på en, når man filmer. Ret akavet. Ja. Men det jeg skulle fortælle jer, det var i sidste uge, der var mig og min mor i Blåvand.
Og så var det, at vi boede sådan ud til en meget trafikeret landevej. Og så var det hver gang, jeg skulle lave en TikTok, ikke? Og så er der fucking folk, der kører forbi med deres biler, og cyklister, der kører forbi, og folk, der går forbi, og det var virkelig irriterende. Og sådan, ja, det var virkelig irriterende. Og det er det samme her i Skagen. Folk skal fucking larme hele tiden. Altså, også med maskiner på. Kan det ikke bare gå det efter kl. 8? Ja, man kan høre den der musik derinde fra den der kirke. Men, ja. Og så var det, at jeg skulle så til at lave en TikTok. Og så kommer de der biler og gående og cykler forbi mig. Og sådan, de går på en, fordi man laver en TikTok. Det er så irriterende. Aldrig tage til Blåvand. Og I skal aldrig bo ud til en trafikeret landevej. Fordi det kan jeg også med biler. Der kører biler 24/7 og cykler 24/7. Og gående forbi 24/7 også. Det er rigtig irriterende, men ja. Det er bare sådan, det er, når man er i sådan Blåvand og Skagen. Men nu er jeg henne ved min cykel. Og ja, I kan godt høre musikken derfra. Men nu har jeg tænkt mig at tage hjem. Og så tænker jeg at vende tilbage, når jeg er hjemme. Det kan være, at jeg lige skal have en is, når jeg kommer hjem, fordi vi har sindssygt mange is i fryseren. Og igen, folk der kigger på mig, fordi jeg filmer. Det er typisk jo. Ja, men nu har jeg tænkt mig at tage hjem, og så ses vi jo bare, når jeg er hjemme. Så ja, hej hej. Okay, så nu er jeg lige kommet hjem, og nu er jeg på vej dernede til. Det er dernede, hvor vi har sådan et lille feriehus. Ja, og jeg ved godt, jeg har sagt, at der kommer sådan, at jeg har tænkt mig at lave en house-tour, men det tror jeg ikke lige sådan, jeg har lyst til, fordi det ser bare helt tomt ud nu, nærmest. Så ja, og nu skal jeg bare lige have den her lidt længere op, hvis ikke jeg ødelægger noget. Men jeg tænker godt lige, at jeg kan vise jer udenfor, så ja.